Her kommer en tilfældig forbipasserende. Han kan ikke førstehjælp, så han går bare forbi. Det skulle han aldrig have gjort. Her kommer en tilfældig forbipasserende. Heldig for den bevidstløse kan han førstehjælp. Han sætter sig ned for at tjekke hans bevidsthed. Det gør han ved at tage fat i begge skuldre og ruske i ham, samtidig med at han prøver at komme i kontakt med ham. Hvis personen ikke svarer, er det tid til at råbe efter hjælp. Hjælp! Når man har råbt efter hjælp, skal man tjekke, om han trækker vejret. Det gør man ved at lægge sin kind over hans næse og mund. Samtidig med at du kigger på brystkassen for at se, om den bevæger sig op og ned. Dette gør man i 10 sekunder. I dette tilfælde trækker han ikke vejret. Så er det tid til at ringe 112. Det kan man gøre med 112-appen, som viser, hvor man er. Så behøver man kun at fortælle den tilskadekomnes tilstand. Ja, hallo? Jeg har en mand her, der ikke trækker vejret. Okay, ja, tak, hej. Så er det tid til at give hjertemassage og kunstig åndedræt. Hjertemassage gør man ved at placere hænderne midt på brystkassen, 2 cm over mod den tilskadekomnes venstre side. Når du er i gang med hjertemassage, skal du gøre det 30 gange hurtigt i hjertets rytme. Det er okay, at der brækkes nogle ribben. Derefter skal du i gang med kunstig åndedræt. Det er vigtigt, at du puster forholdsvis hurtigt og ikke for hårdt, og kun 2 gange, også selvom det ser ud som om det ikke virker. Husk altid først at skabe frie luftveje ved at skubbe hovedet tilbage. Sådan bliver du ved med 30-2, indtil ambulancen kommer eller personen trækker vejret. Hvis personen begynder at trække vejret, skal man prøve at få kontakt med personen igen. Hvis du ikke kan komme i kontakt med personen, skal du lægge personen i stabil sideleje. Når man skal lægge en person i stabil sideleje, skal man først sætte sig ved siden af personen. Derefter skal man lægge armen tættest på en selv ud til siden. Bagefter skal man tage benet længst fra en selv og bukke det opad. Så skal man tage armen længst fra en selv og lægge den op på den modsatte kind. Så tager man fat i det bukkede ben og i skulderen, og så hiver man, mens man bliver siddende. Vær sikker på, at både knæet og albuen rører jorden som støtte. Bagefter lægger man hovedet tilbage for at skabe frie luftveje, så skal hånden under hovedet for at holde det oppe. Husk med jævne mellemrum at tjekke, om personen trækker vejret. Hvis personen stopper med at trække vejret, skal man rulle personen tilbage og lave 30 gange hjertemassage og 2 gange kunstig åndedræt. Bliv ved med det, indtil ambulancen kommer, eller personen trækker vejret igen. Men husk, man kan ikke slå en død person ihjel.